Hej, vi er 5. klasse på Høje Tørstrup Privatskole, og vi deltager i Telenors konkurrence Digital Pænt. Det her er vores handlingsplan i forhold til digital mobning. Vi vil gerne fortælle to ting, tilskueren kunne gøre anderledes, to ting, mobberen kunne gøre anderledes, og to ting, mobberofferet kunne gøre anderledes. Mobberen kan øve sig på at skrive positive ting til andre mennesker, og for det andet kan mobberen også øve sig på ikke at nedgøre andre mennesker. Så er det tilskueren. Tilskueren kan skrive, at mobberen skal stoppe, og nogen af tilskueren kan sige til en voksen, en forældre, en lærer. Tilskueren kan få hjælp til at løse problemet. Så er der offeret. Offeret kan stå frem og skrive til mobberen, at de skal stoppe med at mobbe. Den anden handling er, at offeret kan bede om hjælp fra en lærer, en forælder eller en voksen. Efter vi har arbejdet med digital mobning i klassen, har vi lært mere af, hvordan man skal opføre sig på nettet. For eksempel skal man sige det til en voksen, forældre eller lærer, hvis man bliver mobbet. Fordi ellers så går man rundt med de her følelser alene, og det kan gå rigtig galt. Vi har lært, at man skal lade være med at sende dårlige og dumme beskeder til hinanden. Hvis man oplever digital mobning, skal man prøve at stoppe det eller tale med en voksen om det. På vores handlingsplan har vi også skrevet, hvilke dårlige ting vi skriver til hinanden inde på de sociale medier. For eksempel, du er en idiot, du er klam, du er en taber, brillab osv. Og det er nemlig det, vi gerne vil undgå i 5. klasse i fremtiden. Det var vores handlingsplan. Håber, I kunne bruge det.